Hejsa. Så sidder vi her i traktoren igen. Og i dag der har vi taget min nevø med ud og køre lidt. Jeg vil lære ham lidt op i at køre og pløje. Og lige om lidt så får jeg slippe ham løs alene. Så er jeg lige ud af traktoren, så kan han få lov til at køre lidt selv nu. Men imens han lige kører, så kan vi lige se på, hvorfor vi egentlig er, vi pløjer. Jeg ved ikke, om folk de ved. Nå, der gik lige lidt koks i noget video der. Så, men jeg har lige kørt ud af pløjen et andet stykke nu. Jeg lige startet op på det. Må se. Grunden til, at en plov den er så nødvendig, det er fordi, at vi får vendt jorden rundt. Og derved så får vi vendt alt ukrudt og græs og hvad der ellers skal være spiret. Får vi vendt om, puttet ned i jorden og får helt nyt frisk lavet jord op. Der er ikke noget, der er spiret i, og derfor er det så nemmere at arbejde med og nemmere at lave suppe i. Og så er de afgrøder for at vælte ned, vende ned, som der er spiret, og det vil også omdannes til noget kvælstof, når det ligger dør. Og jamen derfor så er en plov bare uundværlig, for der findes ikke noget andet redskab, der kan gøre det, som plov gør med at nærmest nulstille marken, hvis man kan sige sådan. Måden som plov den fungerer på, det er jo, at den kører de der 20-30 cm ned i jorden, og så vender selvfølgelig jorden rundt. Men inden da, så kører jeg sådan en forplov foran muldbladerne, som der lige tager det øverste lag og lige putter helt ned i bunden. Og da vi så tager den også rodekrudtet for at skåret over ned i de der 20-30 cm, så det bliver holdt lidt tilbage og ikke vokser så hurtigt op igen. Måske sætter frø. Og det er derfor sådan en plov er så svær at undvære. Men jeg håber på i fremtiden, at der bliver noget alternativ. Noget som der ikke roder i jorden måske endda. Jeg har set over i USA, der har de lavet en maskine eller en robot, der hedder en laser weeder, tror jeg nok. Og den ved hjælp af kamera, så kan den finde frem til ukrudtet, og så kan den så giver den så ukrudtet et skud med en laser, og så dør det. Og det vil jo være et kæmpe skridt i biologien, hvis det kunne lade sig gøre. Men jeg ligger og kører plover her i frostgrader. Og det er faktisk et rigtig godt plovføre. Grunden til, at vi gerne vil vinterpløje, det er fordi, at sådan noget lerjord, det har rigtig godt af at få noget frost. Når det kommer op, eller det går med rundt og bliver fået frost, så er det også meget nemmere at pløje, når det ligger og fryser lidt, som det gør lige nu. Ellers er det alt for våd og skal ikke til at arbejde med. Og det er sådan set grunden til, at vi gerne vil vinterpløje. Så kom Lars, vores medarbejder, med en tekstfude. Så nu får vi rigtig vendt jord op. Jeg kører lige og pløjer lidt for jer her, mens at, Lars han så stadig kører lidt på de lange træk. Men nu er trækken nu så langt, så nu tænker jeg, at vi skal dronen i vejret.
Så var det for i dag. Det var det, vi nåede med fløj i dag. Tak fordi I ser med. Husk at subscribe. Hej hej.